Hvad så YouTube, velkommen tilbage til en ny video. I dag så sidder vi simpelthen ikke inde på Fleekville. Vi sidder nemlig inde på Super Awesome, hvor vi i dag skal rundt og trolle nogle spillere inde på den her server ved navn Fugleprison, der er fået OP, og så senere hen skal vi spille som vagt herinde. Men inden videoen starter helt ved at lige sige, at jeg har lavet et giveaway med EMs, som er sponsoreret af min ven, Champion Viltan, hvor I kan vinde helt op til 30.000 emeraller. Så hvis I gerne vil deltage, så har jeg skrevet, hvad I skal gøre nede i beskrivelsen, men lad os se at komme i gang med videoen. Ja, jeg sidder og rigger, by the way, så lad os lige få noget sindssygt på rig her. Så vi bliver jumpet bare igen nu. Ja. Og de går kun efter mig, fordi jeg er officer. Ja, ja. Altså. Vi er kun to vagter på. Og en, og dig. Fuck, man, når der er 23 spillere på lige nu. Vi bliver fucking flækket nu, ja. Vi bliver jumpet hver gang. Ja, det er ret nok, men altså, lad os bare flække. Lad os bare flække ham. Åh, var det lige noget reach, ham der Bertram havde? Sådan der hacker ham her. Ham er Bertram der, han sidder og bruger nogle arme, kan jeg godt mærke. Jeg kommer tilbage. Ja, ham der Bertram der. Skorstræk banden, Bertram. Hack. Sådan der. Jeg forstår ikke, hvad de her var. Åh, oh, det går meget. Bro! Ej, det er 30 til dig, Mads. Pas på, dig her. Ham der, er vi enige om, at jeg lige fucking bandede ham der lige før? Ham der er Bertram et eller andet. Skorstræk banden, Bertram. Hack. Sådan der. Og så skriver han en anden hacker i chatten. Hvor er du hacker, skriver han. Det gør jeg sgu da. Ja, han er derinde igen. Ja, nu er der en til, der skriver han hacker om der. Nu bliver han altså bandet igen. Altså, du ved godt, vi bliver voldtaget, når vi løber ud nu, ikke? Det går vi hele tiden. Ja, det er nok også rigtigt. Vent lige. Fuck, der er mange. Yo! Dude! Hele serveren kommer bare fucking bag os. Det er 0-2 Oscar, det er 0-2 Oscar. Jeg tør sgu da ikke. Det er 0-2 Oscar. Prøv lige, nej, dreng. Eller Max, vi får dem til at fight hinanden, fordi nu keder de sig. Så kommer vi bare ud og clean up og lige om lidt. Jeg reddede lige Ben selv slags røv, jeg gjorde. Åh, halv HP. Ingen gang halv HP, bare 0 HP. Jeg reddede hans røv, jeg gjorde. Nå, lad os rulle. Jeg skal nok bosse, så væk. Det er så aggressivt, vel? Jeg flækkede bare lige han der. Han løb ind i cellen, han troede han var i safe, tror jeg. Og så gik jeg bare ind og flækkede ham. Ja, bak ned! Bak ned! Det kan ikke! Lige foran. Han nej. Hvordan fuck? Ah, der er kommet ned. Han gik ned igen. Jeg booster dig. Det smiler der nede. Under buff. Boost mig, boost mig. Ej, nu rører jeg bare helt ind i ham. Han, åh, han sjældent, man. Han bliver fuldstændig flækket, når han går. Tænk det. Jeg skal bare lige væk. Jeg skal bare lige væk. Uff. Ja, fuck det, jeg går bare efter det kæld nu. Jeg skal have den officer. Jeg troede lige, at han døde, men så var det faktisk en anden, der døde. Nej, jeg døde. Jeg sagde, jeg pustede over igen, og så var det. Så. Jeg tager for whatever, så. Nå! Fuck! Ej! Er det for lov? Er det for lov? Jo, han kommer ud nu, Han kommer ud! De er helt, åh, de kommer der. Jeg tager drizzles. Nej, hvad laver han? Han er dum. Lad mig gå ind i ham. Fuck, han er low. Nej, han hvad? Oj, han sjælden, nej jeg... Ismina, han dør. Ismina er under buff. Han dør nu, ja, han gør. Få ham ned, Nu kommer alle hans vagtvænd lige lidt, så lad os lige flække ham hurtigt. Åh, han sjælden! Jeg får... Jeg tror lige...
Jeg har lidt... Fuck, jeg fik mange slag ind på ham der i Milan, og så får jeg ikke engang kældet. Okay, inden videoen lige stopper, så vil jeg lige sige, at giveaway selvfølgelig stadig er i gang. Det eneste, I skal gøre, er at subscribe, skrive jeres Discord-tag nede i kommentarfeltet, og så må I meget gerne join min Discord, så hvis I vinder, så kan jeg kontakte jer. Det hele står også i beskrivelsen. Held og lykke.